Sådan der. Ja. Vi var før inde på den der getting started. Og der er bare sådan et fuldstændig standard eksempel, og så står der en hel masse med, hvordan vi kører det fra kommandolinjen. Så står der noget om Babel, og der står noget om Webpack, og der står noget om Parcel, og der står noget om TypeScript. Det skal vi ikke bruge til fløjten vis. Så det er ikke det. Men så går vi jo bare over i den her år, så tjekker vi lige den næste ting. Using matches. Skulle det vel aldrig være der, du har fundet noget? Jo. Det tænkte jeg nok. Kan I alle sammen finde den her? Using matches. Mm. Der er herovre i venstre side, eller slutter i højre side, der står der om truthiness, numbers, strings, array and iterables, exceptions and more. Og der kan vi så bladre lidt ned igennem her og sige, jamen der er lavet en test her. Nu zoomer jeg altså lidt ind. Der er lavet en test. 2 plus 2 er 4. Har I set det et andet sted før? Den der. Ja, det var den, vi lavede tidligere. Ja. Så det er fuldstændig det eksempel derinde fra. Den her, den tester bare om det her er lige med det her. Og den gør det med exact equality. Det vil sige, det parameter, vi sætter ind i den ene i expect, skal være præcis magen til det, vi sætter ind i parameteret i den anden. 2 plus 2 er præcis magen til 4. Det er ikke mystisk, håber jeg. Hvad skulle vi sammenligne det her med, hvis det var en if-sætning? Hvis det her var en if-sætning, og vi skulle lave en sammenligning mellem to ting på hver sin side af et eller andet, hvad er det så, der skal være derimellem? Altså en lighedstegn? Lighedstegn? Ja. Et? Så 3, ikke? 3. Hvorfor 3, Mads? Om indholdet er det samme, og om datatypen er det samme. Ja. Så den der strict comparison. Ja. Eller strict equality. Jamen, så bladrer vi lidt ned. Der står lige en forklaring om det der. Hvor var den der not? Den var der. Not to be, det er det der eksempel. Den var der. Du kan også teste for det modsatte ved at bruge not. Sådan der. Hvad havde du gjort i dit eksempel? Jeg havde lavet en funktion, hvor jeg gav parametrene A og B, så skulle den return A og B, og så havde jeg sagt, at A og B var 2 og 4, og så var det ikke 0. Og det må ikke være lige med 0. Ja, så matchet. Ja. Og den der not, den kan vi jo også bruge til alle de sammenligninger, der. Så hvis vi har en, der hedder to be, jamen så kan vi også sætte en not for, men vi kunne faktisk også gøre det med den, der er lige her ovenover. Expect data to equal. Der kunne vi også bruge not inde i midten der. Altså not to equal. Der står et eller andet her om, hvis det er objekter, vi tester, så skal vi bruge equal i stedet for to be. Så ved vi det. Så vi kan rent faktisk have en funktion, der returnerer et objekt. Og så stadigvæk sammenligne på det. Problemet i den forbindelse, den kræver måske lige en lille smule forklaring. I behøver ikke skrive noget her, men det er meget godt, hvis I bare lige følger lidt med og forstår, hvad fanden det er, der står her. Vil denne her if-sætning lykkes? Nej. Det vil den ikke. Nogen der tør gætte, hvorfor den ikke vil lykkes? Det er to lighedstegn, der er jo. Det er ikke fordi det er et lighedstegn, det er to lighedstegn. Nogen der tør gætte, hvorfor den ikke lykkes? Kom med nogle bud. Ikke kombinere.
Nej, det er heller ikke det, jeg gør. Men ja, det har du også ret i. Men det er ikke det, jeg gør. Det er det sammenligning. Hvorfor kan vi ikke sammenligne to objekter på den måde der? Men de er jo ens. Er de ikke? Ja. Men vi kan ikke sammenligne dem på den måde der. Så i virkeligheden, så er de ikke ens. De her to objekter er ikke ens. Står det her? Ja, men det er de ikke. Og grunden til det er, at de her to objekter er hver deres unikke instans. Det vil sige, hver deres helt specifikke version af et objekt. Så selvom de ser ens ud, så er de ikke ens, fordi de er defineret to forskellige steder. Det er sådan lidt, ja. I behøver ikke tænke over, hvorfor det er sådan. I skal bare vide, at det er sådan. Så to objekter, selvom de er ens, så er de ikke ens. Er det, hvor skal det Ja, okay, du kom faktisk med forklaringen, den der lidt. Hvordan skal jeg forklare det? Hvis I lige tænker tilbage på en af de første dage, vi havde sammen på hovedforløbet. Jeg ved godt, det er længe siden. Men der snakkede jeg om, hvad fanden er det for noget med de der variabler? Hvad er en variabel egentlig? En variabel er i virkeligheden bare en reservation af plads på computerens hukommelse. Så når vi definerer en variabel, så definerer vi i virkeligheden, at der skal reserveres noget plads i hukommelsen til den data. Så det der objekt, det er stået eller gemt et sted i hukommelsen, og den der er gemt et andet sted i hukommelsen. Sådan er det også med strings, men strings er primitiver. Det er objekter ikke. Det kan jeg også godt forstå, for det er ikke noget, jeg har sagt før. Men der findes to forskellige slags datatyper. Der findes de primitive datatyper, og så findes der de ikke primitive datatyper. Primitive datatyper, det er dem, der typisk har én værdi. Ikke en samling af værdier. Har et objekt en samling af værdier? Ja. Har vi andre ting, der har en samling af værdier? Arrays, ja. Så arrays, der gælder det også for. Vi kan ikke sammenligne to arrays på den her måde heller. Det kan ikke lade sig gøre. Men primitiver, en string, den har en enkelt værdi i sig. Den kan vi godt sammenligne med en anden string, selvom den er gemt et andet sted. En number har en enkelt værdi i sig. En boolean har en enkelt værdi i sig, enten true eller false. Function er heller ikke sådan en primitiv, fordi du kan have to funktioner, der gør det samme. Men det er jo en samling af processer, ikke af værdier, men processer. Så den kan man heller ikke sammenligne. Selvom de to funktioner måske ovenkøbet hedder det samme og gør det samme, så kan vi ikke sammenligne. Men string, number, hvad sagde jeg, boolean, dem kan vi godt med. Så lige så snart vi kommer over til noget, hvor at det er ting, vi ikke kan sammenligne på denne her måde, så bliver vi nødt til at bruge is equal i stedet for to be. I jest. Det var bare det, der stod her. Og så et eksempel på, hvordan man gør det. Truthiness. Hvad vil den blive, den her? Not to be true. Nå ja. Ja, okay. Jeg er med. Er der nogen, der har leget med det? Det er sådan. Jeg har leget. Kigget på den. Kigget på den. Ja. Og prøvet nogle af jer også. Truthiness, det er jo det der. Kan I huske, at vi har en boolean, som er true og false?
Det gjorde det. Ja. Så har jeg også snakket om, at vi har værdier, som er truthy eller falsy. Det vil sige, at de smager lidt af at være enten sand eller falsk. Kan du huske, at jeg snakker om? Hvad kunne et eksempel på en falsy værdi være? Står faktisk. Noget eller en tom string. Eller undefined. Ja, den er også falsy. Den smager af ikke rigtigt at være noget. Eksempel på en truth detect. Hvad siger du til mig, siger du så? Nogle gange skal vi ikke flyve af. Nej. Et eksempel på en truthy værdi. En værdi, som smager af ikke at være true, men at være derhen af. Hvis vi bare siger, at den er noget. En string med en værdi, ikke en top string, men en string, der har en værdi. Ja. Som ikke er 0. Tal 0 er forud. Eller forud. Hvad siger du? Ja, det svarer også det ene. Ja, 0 er jo ingenting, ja. Så det giver faktisk mening, hvis man bare lige tænker, at det er over. Ja. Vi kan lege med numre. To be greater than, to be greater than or equal, less than or equal. Det minder meget om noget, man gør i en F-sætning, gør det ikke? Alt det her. To be close to. Hvad? Hvordan er den? Hvordan fanden fungerer den? Det er fordi close, de er aldrig nogen ikke altid. Det er lige eller 0,1 plus 0,2 giver 0,3 eller hvad nu? Ja, jeg tror det er 11 nuller og så er det et tal. Ja. Ja, det er rigtigt. JavaScript. Ja. Ja, der står rounding error, men det er faktisk ikke rigigtigt. Fordi hvis vi læser JavaScript-specifikationen, så er det ingen fejl. Det er meningen, JavaScript kan fungere sådan, men... Men det er der bare ikke nogen, der... Altså, det regner man heller ikke med normalt. Men det er fordi, JavaScript er et fucked up sprog. Nu har jeg, at jeg har sagt det på kamera. Det må jeg gerne. Hvad filen er det der? There's no I in team. Hvad? Nå... Det er faktisk det, der står. Den havde jeg ikke lige fanget. Nå, det står der også ovenover. Ja. Hvad er det, der foregår der? Der er ikke noget i min team. Jo, men hvad fanden er det her? Hvad er det, der står inde mellem parenteserne der? Den blå ting der. Jamen, hvad er det? Emil? Nej, Daniel. Jo, det er ellers ærgerligt, for det er det engelske ord, jeg leder efter. Nej, det er ikke det står for. Mads? Nej, Sule? Hvad er det der i står for? Skråstreg i skråstreg. Ja, det er bare en regular expression. Ja, det er et regular expression. Nej. Men der var nogen, der vidste. Hvad med den her? Og der er stop i Christoph. Åbenbart, ja. Så vi kan rent faktisk også teste efter regular expressions. Det kunne for eksempel være en e-mail. At vi laver et regular expression for e-mail. Er der nogen af jer, der har leget med det? Ja. I forbindelse med kontaktformularer? Ja, ekstremt. Ja, det er sådan regular expressions, det er magi. Aner ikke, hvad fanden der foregår.
Nå, så er vi nede ved arrays og ting, man kan iterere henover. Hvad vil det sige at iterere? En af gangen, ja. Eller? Loop. 1, 2, 3. Så der kan man også sige, itererbare objekter, shopping list skal indeholde øl. Gør den det? Jamen, så gør den det? Ja, det gør den faktisk. Så den her, den vil bestå. Eller den her test vil pass. Bare generelt. Exceptions, det er ikke interessant at komme ned på lige nu, fordi det har vi ikke haft om. Men det er sådan basis af, hvad fanden det er, vi kan med Jest, når vi skal unit teste. Men vi skal videre fra det her, fordi det er bare sådan en fuldstændig meget ren måde at teste på. Men når vi tester, at noget virker på en hjemmeside, så tester vi mere end at en funktion virker. Hvad kunne vi forestille os, at vi tester på en hjemmeside? Når vi er i gang med at lave en hjemmeside, vi er ved at programmere en hjemmeside, hvad kunne vi forestille os ville give mening at teste? Niklas? I hvilken forbindelse? Ja. Mm. Ja, det kunne du sagtens være. Kan vi finde på flere ting? Mikkel? Ja. Men det er i forhold til validering. Ja. Hvad med, at man skal læse alle de her ting for at godkende en fed? Nej. Heller ikke. Hvad med bruger du? Hvad vil du teste? Test om at vise koden, der er noget ved match op. Ja, det er også formularvalidering. Ja. Hvad er ikke en formularvalidering? Noget, der ikke har med en formular at gøre. En slider. Kunne vi teste, om der overhovedet står det på hjemmesiden, der bør stå på hjemmesiden? Hvis vi har lavet hjemmesiden forkert, så står der ikke det, der skal stå på hjemmesiden, så står der noget andet. Nej. Hvis vi går ind på google.com, hvad forventer vi så, der står på google.com? Der skal i hvert fald stå Google et eller andet sted på siden, ikke? Hvis der ikke gør det, hvis der står 404 not found. Så spørger vi sådan. Nej, så er det jo fordi, der er noget galt med hjemmesiden. Så skal vores test sige, den duer ikke. Vi kan prøve at lege med det efter pausen. Hvordan kan vi teste de der ting, der rent faktisk bør være på hjemmesiden? Og hvad fanden kan vi så bruge det her til? Noget, der hedder Test Driven Design, TDD. Test Driven Design. Ideen om, at vi skriver testen, før vi skriver funktionen. Det vil sige, at vi skal lige tænke, hvad for en funktion skal jeg have? Hvad skal funktionen tage imod af input, og hvad forventer jeg, at den kommer med af output? Den test skriver man først. Og når vi så har skrevet testen, så skriver vi funktionen. Og først, når vores test passer, så har vi skrevet funktionen færdig. Så det er sådan en måde at vide. Det er vores fase. Nu ved jeg, at jeg har skrevet funktionen sådan, som den bør fungere. Og det skal I nok se. Okay? Det er tiden bare. Ja.